Pæn goddag. Mit navn er Frederik. Ja, okay. Kan jeg få lov til at stille dig et spørgsmål? Sikkert 10. Okay, tak. Hvis du skulle vurdere den her pige fra en skala fra 1 til 10, og lad os starte med ansigtet. Hvad vil du så sige? Den kran der. Ja, Skal jeg vurdere det fis der? det skal du. Det er sgu ret cool at se på, for at være helt ærlig. Okay? Jo, men hvad vil du sige? Altså fra en skala fra 1 til 10. Altså fra skala til 10, der vil jeg sgu bare sige, give den måske 0. En 0'er? Det er lort, det der. Fair nok. 100% kran. Okay, jamen, så lad os fortsætte ned til... Kan du tage den igen? Det er til over... Jo, nu tager jeg det. Men nu har du set hende, og lad os fortsætte ned til overkroppen, hvor vi kigger på hendes bryster. Hvad vil du sige der? Må jeg lige få billedet igen? Ja, du får... Ja. Okay, hun har... Ej. De patter der, de er lige til at lukke op og skide i. Det er ikke lige dig. Ikke lige mig? Det er der Er der silikone. nogen, der kan lide det der? Det er der silikone. Silikonebabs som min røv, mand. Ja. Fair nok. Ej. Hvad, altså, nu... Ej, Hun har også en numse, og der vil jeg gerne lige have lov til, eller have dig til at svare. Tak. Ej, den er faktisk ret god, den booty der. Er den det? Den var sgu lidt... Den rater jeg sgu højt. Og det er lige en, jeg kunne godt, eller... Det kunne godt, mand. Den kommer nemt til mig i aften. Hvad er nummeret? Rolig nu, ikke? Hans nummer? Ja, vi ses, ikke? Hej. Hans nummer? Hej.